Det der urgent, det er, at store teknologivirksomheder begynder at tage deres ansvar på sig, når det kommer til den demokratiske debat og den demokratiske udvikling. Facebook og Google er allerede begyndt. Vi har set små takter i det forgangne år, og jeg forventer og håber på at se meget mere til det. Facebook i forbindelse med det amerikanske valg og de opstramninger og forståelser, der har været efter det, at fake news-begrebet er væltet ud over det hele. Google i forhold til AdWords, hvad man vil promote og hvad man ikke vil promote. For min egen verden, der handler det rigtig meget om falske billetter, og der har Google haft et stort medansvar, og de er heldigvis gået ind på den scene nu og begynder at stramme op. Det synes jeg er rigtig spændende og vigtigt, at de store teknologigiganter forstår, at de har et stort ansvar.